riddere, skøn jomfruer, den lokale adel og ikke mindst masser af mennesker og masser af indtryk. Fredag eftermiddag satte Horsens scenen til en af Europas mest anerkendte middelalderfestivaler, den 21. udgave af Europæisk Middelalderfestival, for tredje gang på Fængslet. En god del af de 50-60.000 tilskuere, der fredag og lørdag ventes at gå gennem porten til byens gamle Træmmely, var troppet op, da løjerne blev skudt i gang med det traditionsrige optog. Jeg synes hvert år, at jeg bliver imponeret over det der lokale engagement og alle de frivillige, der også kommer og hjælper. Vi har jo mange folk, der kommer også ud fra Horsens, simpelthen for at være med i de her 2-3 dage, for at stå sammen om den her opgave. Det synes jeg simpelthen, det bliver helt rørt af hvert år. Altså, fordi folk går virkelig all in på det her. I optoget var mange af de, der skal optræde fredag og lørdag, og mens festivalen blandt andet sidste år satsede på fornyelse og mere skæve indslag i form af en Tolkien-udstilling, er der i år fokus på de mere klassiske indslag, som for eksempel ridderkampe, flagkastere og musik. I år har vi så ligesom prøvet at udvikle lidt på konceptet her, men så ved vi også, at folk de rigtig gerne vil have, der skal være noget, der er ligesom det plejer, så det skal ikke være alt for mærkeligt og nyt. Da det truttende, trummende, syngende og dansende optog var defileret forbi publikumsmasserne, kunne borgmester Peter Sørensen byde velkommen i Borg/Fængselsgården. Når I så står derude i festens tung og larm, så betænk, at I ikke i drukkenskab yder alle jeres pengekort på spil, og på at I ikke falder om i rendesten og på mødningen på vejen hjem. Og med disse ord, så begynder jeg på det samlede råds vegne, den 21. europæiske middelalderfestival kan begynde. Tak for ordet. Forude ligger nu endnu et kapitel i Horsens middelalderhistorie. Og selvom de underholdende indslag står i kø på pladsen for store og små, er det ikke kun for sjov, forsikrer Anne Bjerkær fra Kvalitetskontrollen. Vi vil gerne gøre det så bredt som muligt. Altså, der skal være gøjl, og der skal være musik, og der skal være noget også for alle sanserne. Altså, det er en del af det. Det er den duft, vi står også her i, ikke den røg, der kommer ind over os. Men det er også, at vi kan ligesom vise det der spænd, der var i middelalderen, også på rige og på fattige, og altså også nogle ting, der går igen fra middelalderen til i dag. Så de var ikke så fremmede dengang, men vi har begravelsesoptog, hvor folk bliver helt stille. Det kan man godt genkende. Det har de selvfølgelig også været i middelalderen. Der har man også været ked af det, når folk døde. Altså, man kan genkende noget af sig selv i middelalderfolkene.